Ah, ma allora lei parla italiano? Hvad siger han? Anche suo marito parla italiano? Nå, quindi puoi dire quello che vuoi. Hvad siger han, Gerda? Hvad siger Han siger, at du har været heldig. Du har fået gaflet sådan en som mig. han? Yes, lucky potato! Nå, tror du, jeg får min kuffert. I morgen, det ved vi ikke. Hvad så med mine piller? Men jeg har pakket nogen i min toilettaske. Også den for blodtrykket? Ja. Skal jeg gøre uden dig, Gerda? Pak din kuffert selv. Hvor er her smukt. Kæft, hvor er der smukt. Skal vi ikke gå en tur i byen? We are celebrating our 40th wedding anniversary jubilæum. Johannes Hartung, jag undervisade din hustru i konsthistoria här nere. Fanden, hvor jeg levede. Jeg var 22 år. Jeg var i Rom. Jeg gjorde det, jeg elskede allermest. Jeg var ved at eksplodere af liv. Det är inte för sent. Alting det bliver sådan lidt smukkere med en smøg og et glas rødvin. Alltså, hur länge sedan är det? Ja. Det är 40 år. Ja, tiden bara flyger. Nej, du må ikke sige flyver, når Gerda er i nærheden. Du ved, CO2 og regnskov. Hold nu op, hvor er du dum. Jeg ved, du er der! Skide Bergman! Det är fan med nog. Bare væk! Og hvor var I henne under krigen, hva'? Vad fan var du själv då? Vad fan var du själv, va? Du kan drikke til du sejner, og så alligevel så er du frisk som en havre om dagen efter. Altså nej, så meget fik jeg da heller ikke. Det gjorde du altså. Hvad? Nej, jeg drak da ikke særlig meget. Så siger vi det.